Med det her lille forsøg beviser, at lys kan karakteriseres som bølger. Den engelske fysiker Thomas Young opstillede det her lille eksperiment, som vi nu vil gennemføre. Og vi skal først og fremmest lige have styr på noget bølgeteori. Det er sådan, at hvis vi karakteriserer lys som bølger, så burde lysbølgerne opfører sig som vandbølger gør. Fordi da elektromagnetiske bølger er det samme, opfører sig på samme måde som vandbølger. Og vi skal se på det her eksempel her. Hvis vi sender vandbølger igennem et hul med en stor åbning, så vil den her bølge fortsætte nogenlunde i samme form igennem hullet. Dog vil der være noget, der hedder krusninger, som vil brede sig lidt længere ud. Men der vil ikke være så stor en udbredelse, når der er det her store hul. Derimod, hvis vi har et lille hul, hvor vores bølge med det her centrum sendes igennem, der vil bølgen blive bredt en hel del mere ud af, hvis hullet der er lille. Man kan sige, at der vil ofte en bølge med et nyt centrum, hvor centrum er det lille hul, som bølgen nu kommer igennem. Og der vil være en kæmpe stor udbredelse i forhold til, hvis man har en stor åbning. Og vi kan også se, at der vil være en meget stor udbredelse i forhold til den her, man kan se. Og det er altså en teori omkring vandbølger. Og det burde, hvis lys også er bølger, så burde den teori også holde, hvis lys det er bølger. Vi har her opstillet et forsøg, hvor vi har en lyskilde, så bestående af en laser. Så har vi nogle forskellige guitarer, hvor der henholdsvis er 100, 200, 300 og 600 linjer per millimeter. Og vi kan så der tage fat i vores teori, hvor det gitter med 100 linjer per millimeter gerne skulle have et stort hul i forhold til det gitter, hvor der er 600 linjer per millimeter. Og hvis lyset skal overholde det her, og så vi kan karakterisere lys som bølger, så skal når vi lyser igennem det gitter med 600 linjer per millimeter, så skal spredningen af laseren gerne være større end den spredning, vi får, når vi lyser igennem gitteret med 100 linjer per millimeter. Og vi vil nu prøve at udføre det her eksperiment. Jeg starter med at sende lyset igennem gitteret med 100 linjer per millimeter. Og vi får dermed en spredning af laserlyskilden. Og som vi kan se, bliver den spredet sådan, at lyskilden den rammer væggen herfra og hertil omtrent. Når vi så lyser igennem gitteret med 300 linjer per millimeter, får vi en lidt større spredning af lyskilden, og vores lys bliver spredt herfra og hertil. Når vi så tager lyskilden og lyser igennem gitteret med 600 linjer per millimeter, får vi en endnu større spredning af lyskilden. Spredningen foregår herfra og hertil, så jo flere linjer og jo større og jo mindre hul, jo større spredning vil der være.
Og det beviser, at lys opfører sig helt ligesom en vandbølge ville gøre. Og derfor kan man karakterisere lys som bølger. Ja, og det jeg vil forklare lidt om, det er noget teori omkring et forsøg, vi lige lavede, der hedder interferens. Og interferens, det betyder enten at blande sig i, eller have gensidig påvirkning på hinanden eller en eller anden ting. Og der er 2 former for interferens, som jeg har prøvet at tegne her. Og den ene det er en konstruktiv, og den anden er en destruktiv. Og når der opstår konstruktiv interferens, så er de her lysbølger, som går igennem luften, de har bakketop og bakketop sammen. Altså de er samlet sådan, så de passer ind i hinanden. Og ved den destruktive interferens, der er det bakkedal og bakketop, der ligesom går sammen. Og når vi så har det her eksperiment, og vi sender en lysbølge hen imod det her gitter, så dannes der nye lysbølger, når det er, de presser sig igennem hullerne. Og de her lysbølger, de breder sig så, og så vil de på et tidspunkt ramme hinanden. Og det vil enten danne konstruktiv eller destruktiv interferens, når det er, de rammer hinanden, alt efter hvordan de passer sammen. Og når der dannes konstruktiv interferens, så ser vi, at lyskilden den når hele vejen ud og rammer væk. Men de steder, hvor der er destruktiv interferens, der vil lyskilden simpelthen ikke kunne nå hele vejen ud til væggen. Og det er derfor, at vi får det her mellemrum imellem prikkerne, når det er, de lyser igennem gitteret.